Jeg hedder Helena, og jeg bliver kaldt for Amaren. Hvilken gruppe er du i her i dramaen? Jeg er på kulisser og store rekvisitter. Og hvad har du så lavet indtil videre? Jeg har lavet barn til barscenen, og så har jeg lavet autoværkstedet og sådan noget. Så vi er i gang med at lave TV. Hvad skal du lave på selve dagen? Jeg skal være ninja. Det vil sige, at jeg skal tage kulisserne frem og tilbage mellem scenerne. Ja. Har kulissegruppen opfyldt dine forventninger? Helt sikkert. Det bliver rigtig flot, og jeg glæder mig virkelig til på fredag, at vi skal miste frem på vores vej. Og hvordan er sammenholdet i kulissegruppen? Hvad hedder du? Jeg hedder Andreas Norman. Hvad laver du her i dramaen? Jeg laver akustisk lys og scene, og indtil videre så har jeg sat scenen op. Og lige nu har vi lige sat spotlight-lysene på og prøver at få det til at virke. Ja. Hvad skal du lave resten af ugen? Vi skal gøre scenen færdig, få lys sat op og få alt det tekniske til at virke. Og hvad med på selve dagen? I dag? På selve dagen? På selve skuespillerdagen. Vi har ikke fået sat det helt nok op, hvem der styrer lysen nu. Det laver vi lodtrækning ud i dag. Ja, hvordan er jeres fællesskab derovre? Altså, vi arbejder godt sammen, så det går lidt hurtigt. Hvad hedder du? Jeg hedder Søren. Hvad spiller du skuespiller? Jeg spiller Chad. Hvem er han? Han er en omfarende motorbølle med en sang på lim og et godt øje til damerne. Er det svært at huske replikker? Ja, jeg synes det går. Det går rigtig godt. Ja. Er du nervøs for på fredag, når du har så mange replikker? Nej, ikke specielt. Jeg glæder mig. Ja, det er super sjovt. Hvordan er jeres sammenhold? Det er godt. Vi har det rigtig sjovt sammen. Også på tværs af linjerne? Ja, ja, der er ikke noget der. Der er ikke noget rivalisering eller noget. Vi hygger os sammen. Hvad hedder du? Jeg hedder Emma. Hvilken gruppe er du i? Jeg er på danseholdet. Hvor mange danser skal I lære? Omkring 6-8 danser, alt efter hvad du vælger. Er det svært at huske dem alle? Er lidt nogle gange, fordi der er meget, der ligner hinanden og sådan noget, så... Ja. Er du nervøs for på fredag, så? Helt vildt. Hvordan er sammenholdet i dansegruppen? Har I det sjovt sammen? Det er egentlig meget godt, altså, fordi man bliver tryggere og tryggere jo sådan med de mennesker, man skal danse med og sådan noget, så får man et bedre sammenhold i gruppen. Hvad hedder du? Jeg hedder Simon. Hvilken gruppe er du i? Jeg er i køkkenet. Er det sjovt at lave mad? Ja, det er super hyggeligt. Er det også hårdt? Ja, men ikke på samme måde som når du dyrker sport. Man er træt, når man kommer hjem, men det er dejligt. Hvordan er sammenholdet så derovre? Jamen, vi hygger os, og vi har det skægt, mens vi laver mad og hører noget musik, og det er super skægt. Det lyder godt. Hvad hedder du? Jeg hedder Anna. Hvilken gruppe er du i? Jeg er på kor. Hvor mange sange skal I så lære? Vi skal lære 5 sange, tror jeg. Er det svært at huske dem alle? Ja, det er lidt. Det kræver lidt øvning, så ja. Er du nervøs for på fredag? Sådan lidt, men det hjælper lidt, at man ikke er den eneste, der står helt alene oppe på scenen, så... Hvordan er sammenholdet i koret? Har du lært andre mennesker at kende? Ja, lidt. Det er meget hyggeligt, men at man mødes på tværs af linjerne og sådan noget, selvom man ikke, når man ikke bor sammen og sådan noget. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Gabriel. Hvilken gruppe er du i? Jeg er i teaterbanen. Hvor mange sange skal I lære at spille? Vi skal lære 8 sange, er jeg tænker på. Ja, 8 sange. Er det så svært at huske dem alle? Nej, det synes jeg ikke. Er du nervøs for på fredag? Hvordan er sammenholdet sådan i banen? Jeg har lært 2-3 stykker at kende, men det går til at kende i forvejen. Så det var meget. Super. Hvad hedder du? TD. Hvilken gruppe er du i? PR. Hvordan arbejder eleverne i din gruppe? De arbejder brandgodt. Er det svært at være lærer for mediegruppen? Nej. Hvad skal eleverne lave resten af ugen?
De skal producere plakater, man skal blive færdige, brochurer skal blive færdige. Og hvad hedder sådan en madplan skal blive færdig. Menukort kalder vi det. Der skal laves teaser, der skal laves sluk mobilreklame, der er masser af ting, der skal produceres. Og hvad skal de så lave på selve dagen? Der skal de sørge for, at der bliver taget billeder af forestillingen, og der bliver optaget en video, som bliver lagt på nettet. Og hvordan er sammenholdet i mediegruppen? Sammenholdet virker fint i de små grupper, som vi nu arbejder i. Tak for det.